altså. Der var de der to videoer. Men jeg laver også en tredje her. Okay. Se som lidt en shadow. Skal vi ind og se, hvad det er for en. Om vi overhovedet kan komme ind. Der var lige nogle pile. Ej, nu holder jeg kraftedet med ham op, mand. Nu kommer den fucking besked igen. Prøv lige at tage et billede, hvis du kan. Jeg tror, det er den gælde med en PlayStation. Jeg trænger nok til en ny en. Ja, eller så skal du lukke ned, og så starte den op igen. Ja, hvis det er noget, hjælper. Jeg har altid begyndt at spørge sammen til at købe mig en ny PlayStation. Så skal du købe Slim. Jamen det har jeg sgu har tænkt på. Jeg vil gå. Det her gamle lort her, han smed i helvede til. Det der så fandme vildt ud. Der var lige min plads nede, så starten okay. Prøver igen. Okay. Du skriver lige, når du har tændt den. Fordi så inviterer jeg dig igen. Okay. Hej simpelthen. Hej. Ja, kære venner, det må I altså meget undskylde, men vores ven her kan lukke fortsætter her jo. Det her er sådan et mærkeligt sted. Så må vi jo lave en ekstra video. Når der er han kommer på igen. Og ved faktisk ikke rigtigt, hvad der gik galt der, men det er sådan lidt. Det er sådan lidt øv, synes jeg. Men det sker altså nogle gange for alle. Jeg er derude også. Det kan I også regne ud. Sådan er det jo bare. Let's see.
Så sådan er det. Det kan også godt være, at han går i seng. Jeg ved det ikke. Men vi fortsætter jo her. Det var lidt ærgerligt, at han lige skulle... Ja, han lige skulle... hvad det hedder... Projekt her. Det var lidt af noget møg, vil jeg sige. Men vi fortsætter jo ned ad den her så smærkelige sti her. Og jeg ved ikke, om vi kan komme igennem. Måske. Det kunne vi godt. Han kommer på. Det gør han nok lige om lidt. Han skal også lige have tid til at logge sig på, jo. Så. Sådan noget sker indimellem. Det er sådan lidt irriterende. Så. Hej igen, min ven. Hvad siger du? Se igen, om det stærker sammen over i vejen. Ja, så kan det være, at der er noget galt med det der mods der. Der har ikke været noget vejen tidligere, der er lidt. Tiden, når jeg spiller med Watch, der har jeg kunnet gennem mange gange på. Ja, så ved jeg godt nok ikke, hvad der kan være galt. Nej, det er meget underligt.
Men det er i hvert fald lidt af en anden, hvad det hedder, jerngrotte, jeg er inde i. Okay. Der blev den fæmme hug til pindebrænden, mand. Serena, din dumme gås. Hey, der er en bold mere. Godt nok noget af en fight, det der. Serena flygter for helvede. Okay, det her, den her, det her space, det er altså ulækkert, det her. Lone, den her gang her var startet fuld op. Der er den ikke startet op fra inden fra så har der været hvad det hedder, spillet, der har været noget galt med. Ja, nej, undskyld, PlayStation, der har været noget galt med. Det må det være. Men det er bare med, hvorfor det altid er det samme sted i spillet, at de gør det der i. Ja, jeg skal ikke kunne sige det. Det må jeg ærlig indrømme, men jeg ved det faktisk ikke. Der er ikke noget. Og har der med at hugge af. Er det jo et sted? Okay. Åh. Knæ. Det kan ondt. Okay, der ligger en død falmer her. Okay. This place is so spooky. Open sesame. Whoa.
Relax for et sted. Hey, tænk nok. Vi snakker ind i huset der igen, så kommer den anden til at beskrive igen. Okay. Oh wow, this is gorgeous. I'm glad you're here with me. Who's there? I knew I heard something. Det var muligt at spille det med hende, om ikke engang igennem sådan en fremskridt i spillet. Så er det ikke muligt. Jeg skal ikke kunne sige det. Hvorfor er der så mange skide apps på PlayStation, som man aldrig nogensinde bruger? Så er der altså en, der står inde, der hedder TV og video. Og internetbrowser, så... Der er også PlayStation video og min video. Done and done. Og Spotify. Hey, det der, der Playroom. Jeg bruger aldrig noget af det lort der. Where'd you come from? Nu er jeg slettet det der andet Elder Scrolls Online, jeg havde. Der er noget hvor, så jeg... Jamen det... Nu er jeg sikker på, at jeg synes, op, så... Nu skal jeg finde det til. Men jeg mener, man kan rapportere det, mener jeg. Fejl. Nej, det ved jeg ikke, hvordan man gør. Det var der ikke nogen valgmuligheder for mig, da jeg fik den besked der. Virkelig underligt. Det er det også. Jeg forstår det ikke tydeligt af det. Tak, Serena. Who's there? Jeg har smakket den næste ned. Nå, så nu har jeg 201. Kom, så skikker bare, jeg skal lidt plads. Nu kan jeg muligt blive ved med at sige det samme pis. Nej, men hvis den siger det samme, så er det noget galt med spillet. Eller PlayStation.
kan det være, at det der mods, du måske har downloadet? Det ved jeg ikke rigtig. Der var ikke nogen problemer i starten, da efter at downloadet. Det er virkelig mærkeligt, hvis først kommer problemer med det senere hen. Sådan. Mm. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Det lyder lidt underligt, vil jeg sige. Ja. Der er snorping. Au. Men det er i hvert fald dejligt, at dumpappen ikke er på. Ja, det er det. Nej, han er heller ikke skrevet eller ringet. Okay. Det er dejligt, så. Ja, det synes jeg også. Hvor fanden er du hen? Godnat, du sov godt nu. Så kommer du først nu, din klov, mand. Okay. Slip os af. Prøv at teste, om den siger det samme, hvis jeg går ind i et andet hus, eller om det kun er det hus derovre. Okay, jeg kunne godt gå ind i det hus, et andet hus, uden den siger det der. Okay. Der må være noget galt med mit hus i spillet. For mig der lyder det sgu mystisk. Det må man nok sige. Jeg tror der er et eller andet galt med det hus der er i spillet. Hvis jeg nu går ind i derinde, så... Så får jeg næsten den. Ja. Okay. Jeg ved det ikke. Jeg kan fortælle dig så meget. Jeg er både i en falmokrotte, og jeg er i en... hvad det hedder... et af de der... jerngrotter. Og den er bare stor, den mappe her, mand. Hold da kæft. Holy shit. Hvad er der? Gå så igennem den film. Where'd you come from? To far, man. Done and done. Og så går jeg igennem fælden, hvor I er dumme. Jeg ved, hvad der sker, vel? Det er hver gang, når man går ind på huset, så gør den det der med at afslutte. Det er der, den siger, at den ikke kan gennem ind i huset. Okay. Jeg ved, hvad der sker, hvis der er jeg... Hvis der er jeg
prøve at gemme den gennem almindelse. Ja, det ved jeg så ikke. Det må du jo se. Ja. Okay, så er jeg kommet ind i en falmergrot. Ja, så prøv at få gennem sidstår. Så får jeg den samme besked igen. Okay. Det er mærkeligt pis. Mystisk. Nå, så får jeg en anden besked ind i Skyrim. I Skyrim, hvor der står "The save scores are load. Operation failed." Ah. Så er det beta, der er gang med at lave et eller andet lort. Sikker? Mhm. Men ved du det? Det kan jeg gætte mig til. Mm. Jeg kan ikke lige forestille mig, at hvad for noget de skulle lave i Skyrim, altså det. Jeg ved det ikke, det kan også godt være, det der nye, der kom. Jeg skal ikke kunne sige det. Men det kan være alt. Det kan det. Mm. Det er det samme med GTA, ikke? Det laver den også nogle gange. Det er safe auto fail, eller pokker det hedder. Ja.